Hvad fanden tror du, at Camilla Mianar, hun er til Sportytoren? Er du gang i, mand? Sportytoren? Hvad mener du med Sportytoren? Rødpulling. Hun Camilla Mianar til Rødpulling, det ved jeg ikke, hvorfor. Vi så hende i går. Skal du bare sige tænke på det? Du så hende i går, så begynder du at filosofere, hun er til Rødpulling. Hvad er du gang i, mand? Godt. Synes du, hun er lækker? Hun er okay. Jeg tror nok, jeg er mere til hende, det er Hugo-pigen. Nina. Nina og Hugo, det er okay. Mega spurgt i toren. Hvad så mener du, det er næren for elevatoren? Næren? Ja. Må du røde på hende? Ja. Og så er der abe, gør han ret meget. Og hvad så? Hvad mener du? Ja, hun er sort. Og hvad så? Abe, de er sort. Hvad så? Hvad tænkte du så? Så tænkte du, hvad så? Kan du godt lade være med at tænke for meget? Vitaminpiller? Jeg skal over i den anden afdeling. Lollak? Aldrig, mand. Hende er det gunneret? Ej, Line, mand. Line Pien. Hvem Line? Line Borg Danielsen. Nej. Vil du? Jeg ved det. T-avisen er så sport i toren. Mm. Sådan trip. Får ikke så meget lort på pikken, når man har rødpulen ind. Jeg skal have den. Betal den. Hvad er det? Han betaler. Hvad er det? Jeg gider ikke mere. Hvad er det? Betal.